Jo, jeg vil gerne lave den her video og forklare lidt om, hvorfor vi bliver overvåget, og hvad formålet med alt det her overvågning er. Mit bud på det. Jeg tror på, at siden 9/11, så har de har skærpet overvågningssystemet, fordi de fylder os med det her propaganda om, at de frygter, at der kommer så meget terror og alt det her pis, ikke? Og ja, det er en af grundene, de er bange for terror og sådan. Det er bare ikke den primære grund. Det er ikke den primære grund, fordi jeg bliver også overvåget lige nu, i takt med, at jeg laver den her video. Den primære grund, tror jeg på, til at vi bliver overvåget, det er, så de har alt på os, ikke? Og sådan, så de kan holde os under sådan en slags spell, fordi det som dem, der styrer den her verden, alle de her forskellige frimurerloger, og man vil kalde den Illuminati, Skull and Bones, Scottish Freemasonry Rights, der er forgreninger af det, og jeg vil ikke gå helt dybt ind i, hvilke forgreninger der er, fordi der er så mange. Sagen er den, at de har lavet en kontrakt med Jinn. Jinn, det er en usynlig, det er usynlige væsener, dæmoner og sådan. Og jeg har selv oplevet nogle symptomer. Nogle af symptomerne, det kan for eksempel være sådan noget som excessive anger, at man har overdreven vrede, fordi de vil gerne, dem der styrer det her, de har lavet kontrakt med djævlen, og de vil gerne have, at menneskeheden skal lide, og så er der nogle udvalgte mennesker, som de sådan, som de anser for at være mere begavet end den average befolkning. Og det de så gør, det er, at de bruger de her mind control metoder, og så overvåger de os. Og så bruger de her overvågningsvideoer, de betragter os fra hemmelige steder. Og så bruger de forskellige voodoo-ritualer. Det kan være sort magi, det kan være Wicca, det kan være indonesisk magi, og så kaster de magi på mennesker. Og så er der nogen, som de gerne vil have, skal lide mere end andre. Og det er derfor, man ser, at der er nogle mennesker, de passer ikke rigtig ind, og nogen bliver betragtet som syge og sådan. Og nogle af symptomerne, det kan være, at man lugter meget. Lige meget hvor meget man går i bad, så går der ikke lang tid, så begynder man at svede, og man bliver omringet af de her væsener her. Fordi de gerne vil have fat i en. Og mit bud på, hvad der i virkeligheden sker, ikke? Det er, at dem som man kalder Illuminati, når man kigger på den trekant der, pyramiden, så er der hierarkier, og der er madammer, og der er, ikke? Og det er sådan et hierarkisystem, ikke? Og det er derfor, du ser det tredje øje, som de kalder det, over pyramiden, som de kalder det all-seeing eye, ikke? Fordi de ved, hvor man er. De kan vide, hvor man er hver eneste splitsekund. Du kan være i en jungle, og de ved, hvor du er, fordi de har installeret satellitter på Saturn, så de har så et fugleperspektiv over os. Og hvad hedder det? Det er derfor, man ser på de her smartphones, der er de her Saturn-planeter som logo for internet og sådan. Og formålet med det er, at de tilbeder Saturn. De tilbeder forskellige planeter og sådan. Og de prøver at skabe, de justerer på ordenen af den her verden, ligesom der står i Koran og sådan. Og hvad hedder det? Deres mål, det er at frarøve mennesket, det er sjæl, og overbevise mennesket om, at vi bare er one, at we are one, og vi er også one. De bruger det bare som en undskyldning til at kontrollere den her verden. Fordi
dem, der styrer den her verden, dem, der er øverst op i hierarkiet, de er pisse ligeglade med os. Fordi dronning Elisabeth for eksempel, som døde for ikke så lang tid siden, hun kunne udrydde fattigdom 6 gange over eller sådan noget, og hun kunne stadigvæk være filthy rich, ikke? Og, så de er ikke interesseret i vores bedste. De er interesseret i, at menneskeheden skal lide, og jeg vil ikke snakke for meget mere nu, fordi jeg har ikke så meget plads. Så jeg håber, I vil se den her video. Den bliver højst sandsynligt fjernet, og sådan er det bare. Så god dag, god aften til alle.